Mit største problem ved at have Lars er faktisk lidt skæv. Jeg er kommet i en alder, hvor jeg skal op og tisse en gang om natten, eller nogle gange 2 gange. Og det er besværligt at stå og presse sin blære tom, uden det også begynder at presse i den anden ende. Og det er jo, min søvn bliver jo afbrudt, hvis jeg skal både tisse og have afføring om natten. Så derfor når jeg ikke at tømme mig. Det bliver til chatpisseri, og så kravler jeg i seng igen. Om de symptomer, jeg har haft, det er jo, at jeg har været vældig meget på toilet, og det har været med alle mulige former for afføringstyper. Og det første par år, tror jeg var afsted 20 gange i døgnet. Så det var mega udfordrende, men jeg havde jo valgt, at jeg skulle leve livet, så det gjorde jeg. Men det har jo været meget i forhold til noget socialt, og hvis vi skulle på nogle længere rejser, om jeg turde tage chancen, eller jeg ikke turde. Men jeg har valgt det hele til og taget de omkostninger, der har været. Men der er jo flere ubehageligheder ved at have Lars. En anden en, det er, at når man er på toilettet, så kræver det meget papir at tørre sig. Og tørre. Halve ruller bruger jeg samtidig. Og det medfører jo så en ømhed og samtidig blod bagi. Og meget øm. Og jo flere gange jeg skal på toilettet i løbet af en dag eller en periode, jo mere øm og blodig kan jeg blive. Ja. Et andet stort problem ved det at have Lars, det er følelsen af uudtømmelighed, hvis man kan kalde det det. Altså, at jeg aldrig bliver færdig med at have afføring. Jeg har gjort dels det, at jeg snakkede med lægen på Aalborg sygehus i forhold til, at jeg synes, jeg havde nogle voldsomme udfordringer. Og det vi fandt ud af dengang, det var jo, at jeg skulle have nogle Imodium, og det var måden at gøre det på. Husk, det har jeg også prøvet, men det er min tarmsystem slet ikke til. Så har jeg prøvet opiumsdråber, det virkede heller ikke. Jeg har prøvet zoneterapi, det virkede heller ikke. Men så er jeg så kommet til, at jeg har ændret noget i min kost, som tilsyneladende har en positiv virkning på min tarmsystem, så jeg kan nøjes med at gå på toilet 6-8 gange i døgnet. Så det har flyttet sig vældig meget det sidste års tid specielt. Oveni så er jeg lige kronisk galdesyre også. Den bliver behandlet på den måde, at jeg får noget cholesterol, og dem tager jeg 3 af i døgnet, morgen, middag og aften. Og det havde i hvert fald en positiv virkning. Før der fik jeg noget andet medicin, som tilsyneladende ikke virkede så meget mere, som jeg har fået i godt 20 år. Når man har haft Lars igennem nogle år, jeg har haft det 3 år nu, tror jeg, så opfinder man sådan nogle genveje, eller hvad man skal kalde det, til sådan at overleve og formindske ubehaget. Den vigtigste af de der små strategier, som jeg har, det er opiumsdråber. Det er ikke alle, der kan få fat i dem, men det er altså lykkedes mig. Og det giver mig, når jeg tager de der opiumsdråber 9:00 om aftenen, så giver det mig ro, så jeg kan sove om natten.